person over en gammel afsnit, der bliver sendt om eftermiddagen. Ja. Vi går. De sender jo mange, og I kan jo også, var det dig, Julie, der nævnte det der med Via Free, hvor man kan jo gå ind og se helt tilbage til sæsonen. Ja, man kan se alle sæsonerne inde på WeHeF. Ja, du kan faktisk se dem alle sammen. Ja. Meget sjovt, vi alle tre, vi har faktisk en WeHeF Free konto, så vi sætter også nogle gange derinde. Ja. Det gør Lars også hver tirsdag. Larsen, altså han har set Carsten over IKEA, så tænkte jeg, men vi tænkte bare, en af jer to, fordi vi synes bare, at vi er nogle af de bedste. Ja, det er glad for. Nå, det kan godt være, at vi skal have Lars med ind, fordi han jobber bare til. Lars, kan du ikke bare gå ind med din stol, og så bare hænge ud? Ja, kom nu ind for i. Kom ind for i stuen. Fordi Lars kan jo forstå. Så vi har lidt kage til. Ja. Skal du også lige være lidt med? Hvad får du det, kommer jeg sige? Tak. Det er dejligt. Jamen det er jo dejligt, så I ser det alle sammen fast. Ja. Ja. Vi tre ser det i hvert fald. Ja. Og det startede jo, ja, vi er faktisk lige sluttet sæsonen af her i sæson. Okay, vi er jo sæson 20 har vi lige sluttet her nu, ikke? Som så starter op igen faktisk i dag med det første program, så kører vi en gang mere, ikke? Og så er vi jo allerede nu i gang med at optage sæson 21, som kommer til efteråret omkring slutningen af august, starten af september, vil jeg tro, når vejret forhåbentlig bliver en lille smule dårligere, og folk kommer indenfor i deres stuer og ser fjernsyn, for ellers så er der ikke så mange, der ser det, når det vi godt vejr. Vi gør det alligevel. I gør det alligevel. Godt. Så vil jeg gerne have det. Men det er sjovt det der med, at det tager et halvt år at lave en hel sæson. Mm. Altså det havde vi ikke forventet, at det var så lang tid, I brugte, at der går så meget tid, som du siger også, at det tager 20 minutter måske bare at komme ind ad døren, eller få bilen til at komme kørende i forskellige vinkler. Ja. Og Lars, det er meget sjovt, at jeg nævnte hende der med hende der, og de der kasser, det er faktisk det der program, der kommer i aften, når jeg ser det i avisen. Ja, hende med akvariet der, med alle tingene nede i, og cola. Ja, hvor hun går, og hvor... Ja, Tina fra Jørgen. Ja, det er rigtigt, eller det er det første program, som bliver sendt igen. Ja. Ja. Men ja, altså ting tager bare lang tid at lave det, det ved I jo garanteret også det her med, at man, når man laver de her interviews osv., så er der noget, der bliver klippet fra, så går der andet galt med lyden, eller der er andet med udstyret, eller pokker det nu er, ikke? Altså, det er jo igen det samme, når vi er ude på optagelse, man kan sige, så har vi sagt et eller andet. Det kan også være, og det er mange gange, fordi der kun er ét kamera, så filmer, hvis vi tror, han havde en samtale for eksempel, så vil han filme dig til at starte med, og nogle af de ting, nogle af de spørgsmål, jeg har stillet, det vil han så tage, så skal jeg stille de spørgsmål en gang mere bagefter, simpelthen fordi, at han har fokuseret på, hvad har du svaret til mine spørgsmål til at starte med, og dine reaktioner osv. Så det tager bare, ja, det er omstændigt, kan man sige, at lave, som jeg sagde. Det tager 5 dage at lave et program på 42-43 minutter, ikke? Ja. Så der er rigtig meget arbejde, både med at optage det, tilrettelægge det, poste det, klippe det sammen. Altså der er rigtig mange mennesker ansat, som hver især har en funktion for, at vi kan lave så godt program, som vi kan, udover, kan man sige, At der er nogle eksperter på programmet. Ikke? Det er dem, der står som blikfanget på det hele, men det er jo trods alt dem bagved, som sørger for, at hjulene kører, og det hele spiller, og programmerne, de bliver, som de bliver. Mm. Jamen det er jo også, nu sagde du selv, at du var nervøs i starten, da du startede, første gang skulle stå foran sådan en kamera. Og der møder I jo folk hver gang, altså de må også være nervøse, dem I så møder hver gang. Ja, præcis. Jo, og det er jo også det der med, at de er jo heller ikke vant til at stå foran et kamera, og det der med, at sige, gør det nu rigtigt, og så videre. Og der har vi jo også en opgave i at prøve at berolige dem, og fjerne noget af den der nervøsitet, der er første gang. Mm. Og bare sige til dem, at det er en helt almindelig samtale, ikke? Selvom det er svært. Altså, og det, der også sker mange gange, det er, efter et par dage, når de har vendt sig til, der er en kameramand, der går og følger dem, og en lydmand, og så videre. Jamen så finder de sig også til rette i det, og glemmer sådan faktisk nogle gange, at der er kamerahold bagved, ikke? Men det er mærkeligt. Det er jo en mærkelig situation, at der er nogen, der pludselig står og bare kigger på en med et kamera, mens man har en samtale om noget af det mest vigtige, man kan have en samtale om, ikke næsten, ikke? Fordi det handler om økonomi og er så meget så personligt, som det er, ikke? Jamen, så tak fordi, at du ville komme og stille op til interview. Ja. Så har vi sådan en fin gave til dig fra hele huset. Ja, det er fornemt. Ja. Er det noget i... Det er noget fra vores forskellige værksteder. Ja, det skulle aktiviteter. Okay. Vi har noget fra træværkstedet, ja, som er lidt paletter og lidt smør. Selvfølgelig. Så har vi noget fra vores tekstilværksted, som er et fint håndvævet viskestykke. Og så har vi også fra keramikværkstedet et fint postkort. Og så er der noget keramik, kan jeg se. Ja. Ja.
det er glad. Det gør jeg helt sikkert. Tak, og tak, fordi I måtte komme. Det var, og tak for blomsten, som jeg jo også fik i starten. Det var virkelig, virkelig fornemt. Vi vil gerne sige, at vi har haft en Liv Kelle på Luksusfælden, og vi glæder os til, vi er rigtig meget for, at han kom hos os, og vi glæder os til at se ham i Luksusfælden på tv. Og det kommer jo allerede i aften. Ja. Ikke? Jamen, tak for det.